med foreningssystemet. Nu har du målinger her under valgresultatet. Hvis du får et par stykker mere af dem, hvad tror du så, at du hører derudefra? Jeg tror, at vi er helt med på det projekt, der hedder, at vi skal lave en fælles står der, og så på foreningssystemet har vi ikke forklaret os, kom ud og med Pepsi. at det er virkelig bliver så lige så let at få sin ægtefælle ind, som det er i dag. Vi stiller ikke yderligere krav. Vi vil ikke ud og stramme mere. Det tror jeg, at de er rigtig glade for at høre. Og så er jeg glad for at være formand for et levende parti herud. Det her er ikke Dansk Folkeparti, hvor vi ekskluderer folk, der ikke er enige med os. Når du sidder og kigger lidt tilbage her, så det er jo for billigt at sige højt og flyve, fordi sådan er politik jo, det er gamet. Men har I manglet i forhold til projektet, altså i starten var det jo sådan, I kunne knibe selv i armen, men nu er I vendet jer til succesen, og pludselig er det kammet over for jer. Jeg har faktisk aldrig været medlem. Vi har set dengang i 77, hvor vi stod til 2,7% af stemmerne. Jeg tog over som formand, da vi stod med 6% af stemmerne. Jeg kan huske, at jeg tog over, der var vi nede på 5,1. Tror ikke den sidste er lidt koldt ud? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved bare ikke, om det gør heller ikke. Det har jeg aldrig troet på. Og ja, for mit vedkommende lærerne af det her, det er, at vi skal arbejde hårdere, vi skal arbejde tydeligere, vi skal være ekstremt præcise i det, vi laver. Det tør ikke rigtig løbe så langt. Det er den eneste mulighed for, at Danmark får en ny regering. Det bliver det sidste svar. Ikke nu. Kom så ud. Altså, det er jo en søvndal, der han ved jo godt. Det går den gale vej, ikke? Nej, hvor er det godt. Ja, det er fint det der. I var så godt lidt om den her. Nu venter Barbie bare. Det går den gale vej for ham. Men alle de kompleksiteter, der følger der i hele kabalen, når han kommer videre. Jeg synes altså et eller andet sted, at der er sådan en grundlæggende med, altså hvor godt eller dårligt går det i det her land, samtidig med offentlig sektor. Altså, han har en kæmpe udfordring, hvis han kommer i regering, med at få gjort det der til et realistisk projekt, også i forhold til bagland. Jeg tror, det bliver sjovt herfra. Den tid, den glæde. Ja, nu er vi en, der også har en lidt problem. Og hele tiden må komme en helt dystre rapporter. Ja, og det er finansministeren. Og denne uge var det så den økonomiske redegørelse. Jeg havde da gerne set, at kommunerne... Det kunne da overhovedet, det kunne da slet ikke gå bedre end det der. I 2010, men det betyder ikke noget for den EU-henstilling, vi skal opfylde for den langsigtede holdbarhed, eller for... Vi så konstatere, at de 10, der brugte de for mange penge. Men fremadrettet fra 1. januar, der er jeg ret sikker på, at kommunerne vil holde det sikkert. Men hvis vi lige ser historisk på det, så er der jo tradition for, at kommunerne har brugt mere, end de har fået lov til. Men med de her nye instrumenter, der mener jeg altså, at de kan undgå det fuldstændig. Ja, helt klart, fordi vi trækker jo penge fra kommunerne. Det er jo en økonomisk afstraffelse, der vil være af dem. Altså, vi taler, her har vi med en finansminister, der gør, der er klædt fuldstændig af. Altså, kommunerne blæser ham på en præcis sang, så der ikke kan være nok. De brænder penge af, og han siger, de skal nok blive bedre. Hvad tillid kan vi have til det? Jeg vil bare sige, Michael, nu apropos meningsmålinger, det er også en mand med et parti, der nu igen og igen ligger under 20%. Man synes heller ikke, han gør det godt, nu når vi er ved folk, der har problemer. Det der med økonomien, leverer de ikke på den i borgerlige, så har de bare ikke mere tilbage. Altså. Jo, men de skal levere. Der skal leveres et eller andet på økonomien, inden det der vand bliver udskrevet. Og altså, det er ikke nok bare at sige, at regningen er betalt. Det var det, de på Venstre prøvede, at sige, okay, laver vi en hestekur, så har regningen betalt, nu kan vi videre, nu er alt godt. Jamen, og det er det bare ikke. Altså, det er bare ikke godt. Problemet er, når kommunerne springer rammerne, så har regningen ikke betalt. Så skal vi til den igen. Så du ved, nu skal han jo spare i 2011, hvor han jo før brændte flere penge af. Det er altså ikke sjovt, det her. Det er derfor, det er noget af det spændende ved indgangen til 2011. Det bliver jo lidt det der med, hvad er det, regeringen kommer med? Kommer de med den der 2020-plan, og ligesom siger, okay, venner, det ser rigtig skidt ud. Man kan næsten høre, at Jorden er ved at varme op til, at det bliver smalkost i mange år. Jo. Så han går til at valg for det, at det skal vinde valget for de borgerlige, det er, at de tør sige til det, og sige, nu skal vi have det. Det er noget at løbe. Her og gå til vejret. Nu skal vi til noget andet. Jeg skal sige, at det her lysende stjerne på den danske politiske scene, prøv at med her, hvor Helle Thorning-Schmidt befandt sig, dog i udlandet. What advice have you given Helle Thorning-Schmidt? None.
I was thinking she could give me some advice. I thought she spoke very well today. I've kept up with her for the last several years. I think she's done a good job in managing her party. I think what Helle set up today is absolutely det er right. spændende, It's eller to lead the party from the center. Jeg bliver nødt til at indrømme, at nogle af dem, der har inspireret mig mest i politik, det er jo Bill Clinton og Tony Blair. Og det, de siger i dag, det er også noget, der stadig inspirerer mig. Og basalt set handler det om, at det aldrig er progressivt at bare forsvare de ting, der er. Men det bliver lidt koldt derhjemme, så man er i udlandet, det er jo den godt gamle rundt. Det ser godt ud jo. Og det er et godt forum at komme til, og det er jo det er også meget klogt at lige sige, at Bill og Blair der, det er nogle af dem, der er mine forbilleder. Altså, hun står jo rigtigt der, men det er jo ikke nok. Ja, det er bare kanon, det der. Det er jo ubetagelig reklame. Fuldstændig. Det havde jeg ikke sagt drømt. Det var stor drøm. Det er helt glad for hende. Ja, den er. Og det skal hun selvfølgelig også udnytte. Jeg husker din egen gamle ven der, Anders Fogh, der tog en tur til London og besøgte Tony Blair. Han nyder vi jo ikke 2 år så tit. Det skulle have inspiration og være en stor statsmand. Det er ligesom Jeg skulle have været du kender på det her. på den internationale scene. Nå, ved hvad han godt kan det. Også for selv man skriver. Og tisse meget.